Teknofil er et meget gammelt værk, som jeg skrev for 15 år siden, da jeg lige var startet på konservatoriet. Så der er meget inspiration fra den tid, som man kan høre i værket. Der er en del inspiration fra Niels Rosing-Schow, som var min første lærer. Og hans sådan procestankegang, sådan spektral musik, sådan langsom glidende overgang fra et stadie til det næste, men så blandet med en stil, som man nok stadig kan finde i min musik. Værket har ligesom 2 lag, sådan akkompagnement og en melodi, som ligger henover, sådan meget, meget standard for 2 celloer. Men det er blandet rundt, sådan så at begge celloer spiller hver anden tone i melodien, og begge celloer spiller hver anden tone af det rytmiske akkompagnement. Så på den måde så bliver rytmen i akkompagnementet sådan gamelan-agtig interlocking rytmik. Værket bruger rummet som en fysisk forstærkning af den musikalske form. Så celloerne bliver transporteret tættere og tættere på hinanden. Og i det de mødes, opstår sød rytmik, hvor de ligesom ikke bare spiller sammen, men simpelthen blander sig i hver element, altså i den her interlocking rytme og i interlocking melodilinje, der ligger henover. Og værket ender med, at de 2 ligesom bliver trukket fra hinanden igen, og musikken også lige så langsomt opløser sig.